I dag der skal vi snakke soveposer. Mere specifikt skal vi snakke dunsoveposer. Og dunsoveposer, det er som navnet indikerer, soveposer, hvor at fyldet det er dun. Altså en naturfylde. Og de her dun her, de rates efter, hvor meget luft de ligesom kan fastholde omkring sig. Og det gør de i en enhed, der hedder Q'en. Så kort sagt, jo højere Q'en-tallet er, jo mere luft kan de binde, og jo mere isolerer de. Men hvad er så fordelen ved en dunsovepose, spørger du sikkert? Jo, fordelene det er især vægten og fylden. Fordi dunsoveposen, den kan komprimeres helt vildt, når du skal på tur, sådan, så den kommer ned og fylder ganske lidt. Dunen isolerer i hvert fald super effektivt i forhold til andre syntetiske fyld. Det vil simpelthen sige, at hvis du har 100 gram syntetfyld, og du har 100 gram dun, så vil dunen isolere mere end de 100 gram syntetfibre vil. Så når du køber en dunsovepose, så har du altså en sovepose i rigtig mange år. I hvert fald, hvis du husker at passe og pleje den rigtigt. Men hvordan gør man så det? Jo, til at starte med, så når du kommer hjem fra en tur, så husk at få luftet soveposen igennem. Få den taget op af tasken og hængt den ud, sådan så vi får al fugten ud af den. Det er simpelthen for, at den ikke lugter, og for at dunen ikke skal klistre sammen og klappe sammen, når den ligger på hylden. Derudover så skal den altså opbevares så udfoldet som muligt. Enten i de her opbevaringsposer, der følger med, når du køber en dunsovepose, eller bare op på en bøjle og hænge inde i et skab. Det er simpelthen for, at dunene de kan puffe sig så meget som overhovedet muligt. Så er det super vigtigt, at du husker at vaske din dunsovepose. Og det lyder måske underligt, men det er simpelthen for at forlænge levetiden af den. Vi har lavet et helt blogindlæg, der beskriver, hvordan man bedst vasker sin sovepose, uden at ødelægge den. Så for at opsummere, så er dunsoveposen til dig, der går op i vægt, går op i lav fylde og går op i super høj komfort. Hvis I nu har flere spørgsmål, end der mere lige er gået over her i videoen, så kan I jo skrive til os eller ringe til os, eller komme ned i butikken og spørge os. Og så håber jeg bare, at I får en rigtig god tur med jeres nye sovepose. Vi ses.